har vi også nogle overvejelser, vi gør os på grundforløbet omkring det her. Fordi vi, ligesom alle andre, er i en særlig kontekst, og det er vigtigt, synes jeg, at hele det her projekt bliver sat ind i den kontekst. Det er ret afgørende. Den ene del er, at det er centralt, synes jeg, at vi skaber en hverdag, hvor Flip Classroom indgår som en naturlig palettenplatform, som vi også står på sideløbende med alle de andre undervisningsmidler og værktøjer, vi bruger i vores hverdag. Så der skal skabes en hverdag omkring det her, og det vil være væsentligt for mig, for når projektet er slut, og alle er rejst herfra og pakket deres kufferter, så står vi tilbage, og der skal det være implementeret, så det er noget, der er dueligt i vores hverdag. Det er den ene ting, der er ret vigtig. Den anden del, der er vigtig, synes jeg, som jeg også lige vil nævne her, eller fremhæve her, det er egentlig, at den fokus på læring, der er i projektbeskrivelsen, kan godt have sådan lidt en objektiv karakter. Det er ret vigtigt, at vi sætter det ind i en kontekst her. Og læringen er jo egentlig delt i to. Der er et skarpt fokus på, at eleverne skal have et læringsgevinst ud af det her projekt, men også af den hverdag, der følger i år 3, år 4 og år 5, når projektet er slut. Det er den ene del. Og så er der selvfølgelig også, at lærerne skal lære det her. Og det er egentlig også enormt væsentligt. Jeg havde en overvejelse på det, der hed, at det er enormt vigtigt, at underviserne lærer at skabe essens ud af deres undervisning. Altså når i selve formidlingsdelen, at de når ind til essensen, at de bliver skarpe på, hvad der er essens i det budskab, eller den formidling, de har over for eleverne. Så der er også en stor opgave for underviserne, så læringsperspektivet er ligesom delt i to. Og den sidste ting, jeg lige skal sige noget om, det er selvfølgelig betydningen, som jeg har som leder på det her sted for at bære projektet igennem, og den opmærksomhed, som jeg skal give projektet for at skabe af forankring på stedet. Det er helt afgørende. Og der er rigtig mange elementer, der skal indgå i for at skabe den her forankring og medejerskab, som er, kan man sige, et af elementerne i det. Det er enormt vigtigt, at jeg har fokus på det hele vejen igennem, og der kører mange projekter hele tiden på sådan et sted, og det er jo fantastisk. Men